De står kun over ved døren, og de voksne står inde på den anden side. Så det er lidt træls, de ikke kan lade være med det. Skal du fremad? Nu er du heldigvis kommet ud, for du hørt efter, ikke? Nå, skal I så endelig ind i det sidste? Kan du klare den? Eller skal jeg komme og hjælpe dig? Vi skal ikke stille jer lige der på det. Pas på poterne, ikke? Kom så. Skal jeg vide, om vi skal sende en ekstra regning til Lykke og Adam? Jeg synes, at Sofus han er ved at ødelægge. Ja, nu holdt de op. Han prøvede ellers på at ødelægge den der hundekurve. Og sådan er de jo. Pyt, pyt. Åh, I må ikke bide mig. Det gør ondt. Ja, ja. Uha da. Ja, ja, ja. Er den farlig, den klud? Skal vi slå den ihjel? Ja. Manko og perle.
Perle. Perle. Hey. Hey. Yeah. Oh, die du fin. Booster. Booster. Ja. Ist du richtig? Ja, du kennst du. Du kennst du so fein. Ja. Aber hold up. Sieh, was du kennst du fein. Ja. Du bist richtig? Ja. Hätte du dich? Ja. Guck mal, Lise. Geht es da weiter bei den Beinen? Nimm die Kette gerade. Das ist gewaltig. Hat er heiß drin? Ah, das geht wieder hin ab. Ja. Hätte dich dich? Hätte dich dich? Manko? Manko? Manko! Ja, du gut. Du gut. Hi, Louis. Hi. Hi. Und du, Alfin. Geht mir die Arme, du Dicke. Du Dicke? Ja. Du Dicke. Ja. Und dein Brot? Ja. Hey, ja, Louis. Wie du fein. Ja. Du bist auch fein. Ja. Hi, Tammy. Hi. Du hast eine Runde von Pyjamas hier. Du bist ein Woody, wa? Du bist ein Woody. Det er fint. Det vi har, men ellers så. Ja, det er så fint. Kan jeg sige hej, Rene? Hej, Rene. Ja, Tommy. Ja, du er så dygtig. Du er så dygtig. Ja, ja, du er så dygtig. Hvad er så for? Men jeg er så rus. Er du fin? Ja, er du fin? Ja, du er så fin. Du bryster nok. Ja. Du er så dygtig. Du skal ikke bare næste mig, så kan jeg ikke tage billede af dig. Ja, du er så fin. Du er så fin. Er du? Hmm, I really need to start choosing.
du færdig? Hvad? Er du færdig? Jeg kan godt høre det. Jeg kan godt høre, du er færdig. Ja, du er færdig. Er du færdig? Ja. Ja, det var et helt arbejde at holde dem deroppe indtil. Når man tænker på, at de fyldte en lille bitte smule korn, da de blev født.